Godmorgen. Og her, eller det er ikke godmorgen for mig. Det er god faktisk aften. Og velkommen til en ny serie. Som der skal starte lige nu. Og jeg hedder Linus og er en dreng på 8 år. Som der vil starte en YouTube channel. Jeg ved godt, det er meget ungt. Men jeg synes i hvert fald selv, det er meget modigt af mig, at jeg vil tage det ud i mig og lave en ny video, eller en ny kanal. Og her på kanalen, så kan I for eksempel se Hide and Seek, Skywars, Survival Games, Fettunes. Hvad fuck? Okay, det var lidt underligt. Okay, ja. Kid PvP. Jeg kommer også til at lave en video med, hvor jeg spiller den her Coming Sun. Den kommer om noget tid i hvert fald. Men jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at spille den her map. Og ja. Og i morgen vil I kan se en anden, der er lige så gammel som mig, 8 år, der hedder Sejr. Ham skal jeg spille med i morgen, og sandsynligvis optage. Så der kommer sandsynligvis videoer på YouTube, hvor jeg spiller med Sejr. Og ja. Men altså, der er ikke så meget at sige mere. Og jeg har en lille kommentarliste på. Altså, den er ikke så god, men I kan i hvert fald ikke se den. Der er nogen, der har skrevet, hvad hedder din YouTube-kanal? Hedder den Fanta Man? Jeg ved ikke, hvad min YouTube-kanal hedder endnu. What the? Det der, det skal jeg lige se lidt nærmere på. Hvad fuck var det? Nå. Der kom den op. Fuck. Guldæsler, vær venlig sød og blive nede i min mave, i stedet for at komme op nu. Og for helvede, mand. Fordi Guldæs i går til aftensmad, det fik jeg også med. I min lille pakke. Til fucking skole. Og ja. Så jeg vil gerne sige rigtig mange tak for at I så med. Og ja. Goodbye og see ya.